Jeg står ved EPT'en i Wien sammen med Morten Erlandsen, som er gået dybt. Morten, kan du fortælle lidt om, hvordan det er gået på turen hertil? Ja, altså, jeg synes, det er gået rigtig, rigtig godt. Over al forventning, det kan man kun sige, når man sidder her som nummer 17 ud af de sidste 24. Jeg synes faktisk, de to første dage, der gik det langt bedre. I går, det gik sådan lidt, der var lidt modgang, men jeg kom da heldigvis igennem til sidste dag her, så sådan alt i alt, så er jeg jo super tilfreds indtil videre, og jeg spiller min chance, selvom jeg kun har 370.000 og snit, det er 7.33, så jeg tror selv på chancerne endnu i hvert fald. Hvad er strategien for dagen med en af de mindre stacks? Ja, altså, selvom jeg har en stack på 370, så er blinds stadigvæk kun 6.000-12.000, det starter vi på nu her, så der er stadigvæk lidt spil i det, men det er klart, at jeg kan ikke sidde stille så lang tid. Jeg må prøve at se, om jeg kan finde de spots, hvor jeg kan samle noget op, eller også håbe på i hvert fald at få en hånd inden for sådan rimelig tid. Men det er ikke sådan, at jeg absolut bare skal ud og skubbe endnu. Altså, der er stadigvæk lidt spilletid, vil jeg sige. Du spillede en ret interessant hånd på dag 1. Kan du fortælle lidt om hånden og tankerne bagved den? Ja, altså, den var faktisk ret sjov. Det var... jeg tror det var sidst på dag 1. Ja, jeg kan kort sige, at den går sådan, at jeg åbner UTG med S10 suited, fold om til big blind, som der vælger at kalde. Og jeg har ham som, altså, han har hele tiden været sådan, jeg synes han har været sådan rimelig tight, men også sådan lidt forsigtig i det og sådan. Så kommer floppet, kommer så 8-8 kongen, og han tjekker til mig. Jeg stikker lidt over halv pot ud, og han sidder og tænker lidt. Jeg synes, han føler sådan lidt usikker, og så kalder han så. Sådan umiddelbart ved at sætte ham på... Jeg tror ikke... Det kan jo selvfølgelig godt være, at han slowplay eller andet, men jeg sætter ham mere på sådan et mellempar, en eller anden art. Så sker der så det på turn, der vælger jeg, og han tjekker til mig på turn. Og der har jeg sådan ligesom valgt at sige, okay, jeg bedder et meget lille bet, du drikker cirka 10.000 i potten. Og jeg vil prøve simpelthen at se, hvordan han reagerer med sådan en lille bet på 2.000. For så at bluffe videre, hvis det er, at han stadigvæk føler sådan lidt usikkerhed, så kan jeg bette et stort bet på river. Det er sådan set min tanke omkring det. Det jeg så gør, det er, at jeg ligger en 5.000 af og siger 2.000. Så sidder han sådan og tænker lidt. Og så smider han 4.000 ind, så sådan lige umiddelbart, så tænker jeg, åh, han er stærk, nu click-racer han mig, han check-racede med click-race. Så siger dealeren så, he said 2.000, og så bliver han sådan, så sidder han sådan og kigger lidt forvirret og prøver at tage de 2.000 tilbage igen. Og så kan jeg tage op på den, og tænker, åh, så siger jeg med det samme, nej, det der, det var et race, it was a race, he put in 4.000. Og så bliver han så nødt til at lægge de der 4.000 ind, fordi så kan jeg jo agere rigtig stærk, og så re-racer ham til 10.000, og så folder han. Så det synes jeg egentlig var et meget fedt move. Det var så også en god situation, der lige opstod til, at man kunne gøre det der. Jamen, du får held og lykke ved dagens bord. Jamen, jeg siger mange tak, og så vil jeg da lige ønske landsholdet held og lykke også i Mermaid Challenge der. Tak for det.